Jeg ligger hernede. Hej og velkommen til den her video. I dag, der er vi jo på efterskole. Det er fordi, der er rigtig mange, der spurgte mig, hvor jeg går på efterskole. Fuck det her. Det var alligevel mærkeligt, kan jeg godt mærke. Det var måske lige et tand cringe. Hjemly er en efterskole, som jeg går på. Jeg har valgt den her efterskole, fordi den bare er mega fed, og den passer bare til alle idrætstyper. Og du behøver ikke engang være idrætstype, for det var jeg ikke. Og jeg var sådan lidt, wow, skal jeg ud og spille badminton, for jeg har meldt mig på badmintonlinjen. Og jeg tænkte, når jeg kommer på den efterskole, der er 5 gange træning i ugen, det er bare for meget for mig. Men jeg tog det alligevel, og tænker bare, mega fedt. Midt ude på et landet her, der ligger i Hjemly Idrætsefterskole, som er den efterskole, som jeg går på. Mange har spurgt sådan, hvad er det egentlig for en efterskole, jeg går på? Det er Hjemly. Lige nu, der står vi ved indgangen til Hjemly, og så er flot flag. Hjemly, de tilbyder 4 forskellige idræt. De tilbyder fodbold, håndbold, badminton og basket. Og lige nu, imens vi filmer det her, så træner basketpigerne og fodboldpigerne. Her kan man nemlig både gå i 9. og 10. klasse. Og det er jo mega fedt at kunne tage et efterskoleår på en efterskole. Det giver jo mening, ikke? For det er jo mega fedt at kunne afslutte sin 9. klasse på en efterskole på en fed måde. Møde en masse nye venner. Det her, det er bare en anbefaling til alle, everyone. Nå, nu kommer vi ned til dem, så nu skal vi nok lige... Hvor er de henne? Skal det bare nu de træner, de gør? Ej, så laver de sådan noget fint noget. Nu laver de rigtig sådan noget fint noget, jeg tror bare, de er sådan rigtig seje og sådan noget. Altså, nu skal jo lige siges, at jeg er bare legende til fodbold. Det er sådan lidt kedeligt. Vi skal da snakke med fodboldpigerne, fordi jeg tænker bare, de laver noget meget mere sjovt end fodbolddrengene. De vil jo bare være gode og sådan noget der. Vi var også se på piger. Ej, okay, det sagde jeg ikke, det der. Som sagt, så ligger Hjemly i Hillerslev, som er sådan en lille... Prøv, hvis den kommer ud, så bider den mig. Hej! Har du noget at sige? Ja, det har jeg også sagt. Så er vi kommet ned til fodboldpigerne nu. Og det var bare slet ikke akavet. Nu er jeg jo på badmintonlinjen, fordi jeg var så fucking god til badminton. Så derfor så har jeg fucking mange skider til fodbold. Fodboldpigerne, de er 32 på deres hold, og de træner virkelig meget. De træner nemlig 5 gange i ugen, ligesom alle andre ninesport her på Hjemly. Jeg synes, det er fantastisk at være pigernes træner. Pigerne er enormt træningsparate og meget, meget træningsivrige. Og så er det nogle rigtig, rigtig dygtige piger, vi har. Det er mega fedt, og vi har et virkelig godt sammenhold. Træningerne, de er virkelig sjove. Og... Nu har vi været ved fodboldpigerne her, og det ser jo virkelig ud, som om de hygger sig. Det var første gang, jeg lige har set dem træne, fordi at normalt så har jeg jo timer nu. Men vi er bare sådan nogle crankrider, ikke? Og lige at tage timer. Men det ser ud, som om de har det pissefedt, og de har det her fællesskab her, som jeg tror, at der er mange af jer, der også gerne vil have. Og det får I hvert fald her. Nu, der skal vi vende til Hjemly basketpigerne, så nu skal vi bare afsted, og jeg er fandme stadig bange for de her hunde der. Og som I kan se på det her billede her, så blev jeg nummer 3 til Danmarksmesterskaberne. Det havde jeg ikke lige regnet med. Så jeg var den 3. bedste i Danmark til at spille single i C-rækken. Lige nu, der står vi med Hjemlys træner, og det er Martin, eller sådan. Ja, jeg har trænet pigerne meget i år, men jeg træner også drengene. Hvad er det bedste ved at være træner på Hjemly? Det er samværet med eleverne. De er dygtige, og de er dedikerede. De elsker at spille. Lige nu, der træner basket, og pigerne og drengene, de træner sammen i dag. Så nu er Martin i gang med at sige noget, så nu skal vi lige holde vores kæft. Hjemly bare seriøst en ekstremt fed efterskole. Deroppe, der kan du gå op, og så kan du vælge, og så kan du lige svare på et spørgsmål.
om du kunne overveje at tage på hjemly. Og det kunne du selvfølgelig godt. Så gå op og svar der, om du kunne overveje at tage på hjemly. Og så derudover, efter du lige har svaret på det, så kan jeg bare sidde og se, oh my god, nu kommer der bare mega mange ud på min efterskole, så vi er bare rigtig glade, når jeg nu stopper her til sommer. Hvis du er den næste, der rigtig gerne vil bære de her spillertrøjer her, så skal du bare melde dig til hjemly. Det er mega fedt. Men jeg har ikke mere for i dag. Tusind tak, for at du så med. Kan du have det rigtig godt, til vi ses i min næste video. Hej!